Jeg hedder Niels Hansen, og jeg kører ude i marken her i juletræerne og i bæren. Jeg blev ramt af en sygdom, så før havde jeg selvstændig virksomhed, men så blev jeg lam, stort set lam i højre side, så min højre arm er ikke til nogen funktion. Så da det her tilbud det kom om, at man kunne få sådan noget her, det var bare løsningen. The solution that Niels is talking about is a system which allows him to connect or disconnect a lock trailer directly from the operator cabin. Before his illness, Niels was able to carry out woodwork with a chainsaw. That is not possible anymore. However, he can keep working, now as an appreciated field and forest worker at Massen Trees. Han kan jo udfylde en mands arbejde til fulde, selvom han har lidt problemer med at bruge den ene arm og det ene ben. Jeg kan gøre det hele inden for traktoren nu. Den kobler lys og hydraulik, og det hele kobler på automatisk, og skal lidt det ud. Og så sænker jeg lige ned, så står vognen på den plade her, og så kører jeg frem. Så er jeg helt fri på det her, og så kan jeg begynde lidt af. The lock trailer itself has had a safety upgrade as well. Den vogn, vi så har spændt efter SIWI-hitchet, er en vogn med automatiske sider, som går op og låser pallerne, så vi slipper for at skal ud og have båndstrammer og bånd og sådan nogle ting på. Og så sparer vi jo og skal dels tiden med at skal ud og gøre det, men også at vi ikke skal stå i en eller anden mørk vejkant og spænde pallerne fast. Hvis man er to mand og en, der står derude og skal baktere, den anden ikke lige ser, at man står et bestemt sted, så der er jo klemmefare, der er... Det vil jeg egentlig sige, det er den største ting, det er klemmefaren.